Homotropolis præsenterer Dragdronningens nytårstal 2011. Hendes Majestæt, Miss OTB. Kære Danmark, god aften. På årets sidste dag ser vi tilbage. Vi ser ud. Vi ser skide godt ud, hvis I selv må sige det. 2011 hænger nu i en meget tynd tampakstråd, og det er tid til at reflektere og gøre status. Den royale regnskabsbog skal fremlægges, og vi skal sammen inden længe bryde jomfruhinden på nyt og et uberørt kalenderår. Om få timer ligger 2011 bag os, udmattet, udslidt, udtømt, benyttet og brugt som en solbrun, brunstrig brasilianer efter et Martin-besøg i en billig bøssedrønnings buskede bagparti. 2011 fik Danmark en ny regering. Vi fik også en kvindelig statsminister med mindre tendens til ansigtsved end den forrige. Og med viljen og hjertet til at give os mere af den ligestilling, vi har skrejet os hæs i årevis. Til næste år bliver det endelig muligt for homoseksuelle par at træde op af kirkegulvet sammen. Vi kan blive viet i folkekirken og kalde os ægtefæller. Det er en sejr. Woohoo! Lad os derfor løfte glasset, fordi både jeg, Miss OTB og den medfølgende hårpragt, vil få brug for en kirke med meget højt til loftet. Skønt. Skal vi lige skåle? Skål! Og hvor kom jeg til? Gud ja. Men også fordi vi nu endelig langt om længe har fået en kirkeminister, jeg egentlig godt gad at knalde. Manus er ren. Min anus er ren. Og du er altid velkommen til at banke på måtten i majestætens baggård. I 2011 blev sejrskamlen gang på gang bestedet af lesbiske. Flere af dem var hverken håndværker eller håndboldspiller eller hormonelle helt ude i hampen. Danmarks nye topmodel Julie elskede at fodre heste. Og mund ikke på adskillige dårligt dekorerede pigeværelser, der blev trillet ærter, mens Sara uge efter uge stod på scenen i X-Factor og til sidst trak en lesbisk sejr i et land. Tak, Sara. For jeg selv blev året 2011, hvor jeg ikke stillede op i noget talentshow. Dog vil jeg gerne have været med til middag hos. Jeg flassede dog en fantastisk festuniform til Frøken Verden-konkurrencen i juni måned, hvor jeg på trods af mine fandens flotte forlygter og byens bedste baller samt bit endnu en gang måtte sætte mig slået af en skide træls. Snap. Lad os dvæle en stund ved vores transkønnede søster og brødre. Danmark, det æder mig stedt med ikke godt nok. Jeg får jo helt røde knopper i omfang, jeg ikke har set siden min allerførste intim barbering. Når jeg tænker på sundhedssystemet i 2011, fortsat betragter transpersoner som psykiatriske tilfælde. Solen skinnede igen i år. Og der vil jeg gerne sige tak til min lille brune gud, hun lyttede til mig på København under Pride-paraden i august. Men når man ligger så mange timer, og så mange tusinder i at være Danmarks dejligste dulede i hele Danmarks dronningerige, så er det sgu ærgerligt, at ruten i år var alt for kort. Derfor mit håb, kære Copenhagen Pride, må min stiletter atter få lov til at bore sig ned i Dronning Louises Bro 2012. I år måtte vi også tage afsked. Den sidste halvdel af verdens første registrerede partnerskab forlod os den 26. oktober. Axel Axel blev 96 år og var et forbillede, en pioner, en af vores allerførste homokæmper og en mand, der stod ved sin mening og mod. Vi løfter vores glas og hilser på Axel, der sidder deroppe, et sted over regnbuen til bords med sin elskede Ejgil. Skal vi lige skåle med hinanden? Det tror jeg nok, vi skal. Det er jo nytårsaften. Skål med jer.
Hvordan nytårsfesten ser ud i homohimlen, ved ikke engang jeg. Men I må kalde mig Margrethe den mandige, hvis ikke Sandra Day og Miss Molly vil stå for underholdningen i aften. For deres lyserøde skø uddeler de drøje homohug og skæringerne verbale afklapsninger. Tag den, pigebarn. Ude i verden bragte 2011 forandring. I september blev Don't Ask, Don't Tell endegyldigt afskaffet i det amerikanske militær. Og de unge, veltrænede, virile konstabler kan nu endelig banke bagnetten mod behårede bagdele og krydse krumsablerne på kasernerne uden at risikere hjemsendelse. You go, boys! And mama will be there! Der skal også lyde en særlig tak til min og mine medmonstermoder, Lady Gaga, for rundhåndet at uddele homomusikalske huskekære. Oh, what the hell? This is one tall bitch talking. It's primetime TV, darling. I love you, Lady Monster Gaga. You go, go, Miss Gaga. You remind each and every one of us that we are fucking fabulous. Darling, I was born this way, and I'm here to stay. I'm loud, and I'm proud, and I'm gay. I'm Miss OTP, and I'm here to stay. Snap, darling. Chase Bono, tidligere kendt som Sonja Shares datter, nu mere kendt som Shares transkønnede, men ikke særlig kønne søn, viste sig at være en rigtig modig mand. At dele sit kønsskifte med hele kloden kræver karakter og klunker på størrelse med kanonkugler. De sidste timer af 2011 går mine tanker også til Færøerne. Hold jeres humor, hold op med at have dem. Som statssponsoreret del af det danske rige skulle I se at få fingrene ud af fiskegarnet og minimum indføre registreret partnerskab. Til enhver færøsk fiselette, til de biseksuelle bådmænd, til de gavede lesbiske ladies i lammeuldsvætter og til transerne i Torshavn ønsker jeg et godt nytår. Jeg sender også de bedste nytårsønsker til Grønland. I år gennemførte I jeres andet gayparade, og det kan I være stolte over. Nu sunumika nikakor. Du må godt i numsen. Hvad fanden har skrevet det her? Hvad? Er det dig? Nej, det er mig. Det er mig, der er dronningen. Til de, der mødte kærligheden i 2011, sender jeg mine hilsner. Der er ingen skam at knalde som kaniner på coke, og den stormfulde forelskelse skal nydes i fulde drag eller i full drag. Mange steder i verden er homoseksualitet strengt forbudt. Vi må ikke glemme, at vi i Danmark trods alt er født under en heldig homostjerne. Det betyder ikke, at det altid er let at springe ud som bøsse, bi, læbe eller trans. Og til jer derude, der lige nu mærker en spirende seksuel minoritet rumstere i mellemgulvet, vil jeg sige, vær modig, vær ærlig, vær jer selv og vær stolte. I er aldrig alene. It gets better. Nej, hvem fanden? Hvem slukkede lyset? Nej, jeg kan jo ikke se noget. Okay, vi tænder lyset nu. Ja, det er jo fandme også partier midt i en udsendelse. Nej, hvor er det dejligt. Tak fordi I tændte lyset. Åh, det er skønt. Nå, tilbage til studiet. Snart skyder vi 2011 i sænk og knalder os ind i 2012. Vi laver nytårsforsæt, vi planlægger bridekostymer, og vi formulerer vores vådeste fantasier for fremtiden. Det får mig til at tænke på Ricky Martin. Finally. Siden jeg var en ganske lille pige med kolossal kærlighed til kjoler og kunstige hår, har jeg altid drømt om at være Ricky Martins bitch. Jeg, Miss OTB, vil gerne benytte lejligheden til officielt at meddele, at hele Danmarks højeste mandekælling har besluttet sig at befri sin indre sangfugl i det kommende år. Follow this, you bitches. 2012 skal blive et skide skønt år for alle landets LGBT'er
Det er vist en motorcykelklub i Jylland. Jeg håber, at året vil bringe en ny gayklub mere til København. Det er fandme tiltrængt, og vi trænger til at danse. Majestætens hjemby, Aarhus, får sin egen gayparade næste år. Fantastisk initiativ. Vi glæder os, and darling, I will be there. Vi er også en del, der savner kønsforvirret fuldstændig fucked up fester fra dunst. Så ind i kampen, kællinger. Jeg ved, I er derude. Men nu skal tøjlerne slippes. Det er nytårsaften, og jeg må minde tøserne om at bære trusser, når jeg går ud. Der er intet, der kan sænke en stemning som en stiv kugling i klitten, mens læberne leder efter lunden. Jeg håber, at alle hver især får en fabulous farverig fest. Til de maskinklippede madamer, de lipstick-læberne, de flamboyante fliseletter, knaldhætterne i kønskrisen, til østrogen-tunge transpersoner, biseksuelle banditter, bulldozer-dykes, de trænede toppe og de billige bøssedrønninger, til muskuløse masochister, til de behårede bjørne, de kulørte queers, dårlige drag queens og de falske voldse backhacks, til de kinky kid, til de sadistiske skøre og til bøsserne i buskasset. Til jer vil jeg bare sige, godt nytår, må jeres indre hekse hylde i nat. Jeg selv og holdet bag Homotropolis ønsker jer alle et knaldgodt nytår. Gud bevar Danmark.